En hilsen til Norge. Uanset terror og ondskab, så vil Norge altid være frit, og Norge vil ikke give op, og Norge vil blive ved med at være Norge. Derfor har jeg skrevet en hilsen til Norge, et digt, hvis første linje, ja, vi elsker dette landet, stammer fra Bjørnstjerne Bjørnsons første linje til Norges nationalsang. Ja, vi elsker dette landet, som det stiger frem, furet værdigt over vandet og de mennesker, der er derfra. Det de frygter, er frygten selv og ikke at slå til. Så da en jente rejste ned til mig, var det uden frygt for andet, end om hun kunne give nok af kærlighed. Der var ingen grund til frygt, for hendes kærlighed var dyb som Sognefjords. Ingen var så skøn som kvinde, end lige netop hende, så ja, vi elsker dette landet og de mennesker, der er derfra.